wa rahmatullahi wa barakatuh. Mashallah, så har mange af jer gjort deres bedste og øvet så hårdt, at vi er nået så langt i bogen nu, at vi kan begynde at snakke tajwid, som er regler for læsning, der gør, at vores recitation og læsning af Koranen kan minde om profetens læsning, sallallahu alaihi wasallam. Men de her regler, vi kommer til at lære, er ikke noget, der skader ens salat. Så hvis man ikke har læst med de her regler før, eller man hører nogen, som ikke læser med de her regler, så er det ikke fordi, de laver en fejl. Det her det er bare regler, der gør, at vores læsning det bliver bedre, og det minder og kommer tættere på profetens læsning. Så i dag kommer vi til at have om nogle af de her regler. Nogle af en af tajwid-reglerne. Og den her regel kommer kun, når nogen har sukun. Man kalder det ahkam nun sakina. Reglerne for nogen, når den har sukun. Når nogen har fatha, kasra eller dhamma. For eksempel nu. Her. Når nogen har kasra, så siger vi ani, ligesom vi normalt gør. Der er ikke nogen speciel regel her. Når nogen har fatha, så siger vi aina, na. Og på samme måde, hvis nogen har dhamma, så siger vi nu. Men når nogen har sukun, som vi kan se nu, begge de her nogen har sukun. I skal ikke lade jer forvirre af det her. Den her nogen har sukun tegn. Den her har ikke sukun tegn. Men de har begge sukun, fordi de har begge. Sukun betyder, at bogstavet er stille. Det vil sige, bogstavet har ikke fatha. Bogstavet har ikke kasra. Bogstavet har ikke dhamma. Den har ikke fatha, kasra, dhamma. Den har heller ikke fatha, kasra, dhamma. De har begge sukun. Forskellen mellem de to, det kommer vi til at snakke om, når vi lærer om de her nogle regler. Men det er det, I skal huske. Nogle reglerne for nogen gælder kun, når nogen har sukun. Så i dag kommer vi til at tage, reglerne for nogen det er 4. I dag kommer vi til at tage en af dem. Og vi kommer til at tage øvelserne dertil. Og så lidt efter lidt, nummer 2, nummer 3, nummer 4, og så på et tidspunkt, så kan vi alle de her regler, inshallah. Så den første regel for nogen kaldes idhar. Nu flytter vi over til en anden tavle. Idhar betyder, at man skal udtale nogen klart og tydeligt. Idhar betyder, at man skal udtale nogen klart og tydeligt. Jeg kommer til at forklare, hvordan. Så de her 4 regler for nogle sakina, som findes, de har nogle tegn, som gør, fordi vi har den her regel, vi har den her regel, vi har den her regel, den her regel. Hvordan skal jeg vide, hvad forskellen mellem den her, den her og den her og den her er, når de alle sammen har sukun? Okay, det gør vi på den her måde. I kan se nu, de røde, jeg skrev rød betyder idram, iqlab, ikhfa. Det er de her regler, vi har. Idram, iqlab, ikhfa. De andre 3 regler. Så skrev jeg grøn er lige med udtale nogen klart. Så alt det her, der er grøn, det betyder, at vi skal udtale nogen klart, og så det er det, vi gør i vores første regel. Så når nogen har sukun tegn, når tanwin, som vi lige har lært om, er li, så li tanwin, om det er li fathatain, eller li kasratain, 2 kasra, der er li, 2 fatha, der er li, eller vi har dhammatain, hvor det er en dhamma med streg ovenpå, det er det samme som 2. Forskellen kommer, så det er, når vi snakker nogle regler. Men ellers det er det samme. Man siger unden her, man siger også unden her. Så når vi har dhammatain på den her måde, når vi har fathatain og kasratain lige, og vi har nun med sukuntegn, vær opmærksom, nun med sukuntegn, så betyder det, at det er den første regel. Så betyder det, at nun skal læses tydeligt. Det kommer vi til at tage eksempler for nu, så I forstår det noget mere. Kig nu. Den her eksempel, som vi har her, det er nun med sukuntegn. Så det vil sige, at nogen skal læses tydeligt. Hvordan gør vi det? Vi læser bare nogen normalt. Vi siger ligesom med sukun, som vi har lært. Så siger vi wamin, wamin. Vi læser nogen. Alle kan høre nogen, tænker jeg. På samme måde her, nogen har sukuntegn, så siger vi in. Herover, vi kan se tanwin, det er med 2 lige fathatain. Så siger vi baghtatan, så nogen kan høres. Baghtatan. Herover på samme måde. Jahratan. Herover på samme måde. Mu'minun. Så det er den ene måde, vi kan se, at nogen skal skal læses tydeligt. At det er den første regel, vi snakker om. Den anden måde, vi kan se det på, det er, hvis de her bogstaver, hvis alif, ha, ain, ha, ghain og kha, hvis de her bogstaver kommer efter nun med sukun, så betyder det, at det er den første regel. Så hvis man ikke husker, at sukun, når nogen har sukuntegn, så skal den læses,
så kan man kigge på det bogstav, der kommer efter nun med sukun. Det kommer til at... I den her regel er det nemt nok. Man skal bare kigge på nun med sukun-tegn, så går det nok. Ellers så kan man kigge på de her bogstaver. Så for eksempel nu her, så er der hamza, der kommer efter, så betyder det, at den her nun med sukun skal læses tydeligt, fordi der er alif efter. Så vi wa min ahli. På samme måde her, der er ha, der kommer efter tanwin med li, fathatain. Her er en af de her bogstaver, så det vil sige, at den her nun lyd, der kommer ved tanwin, det skal læses tydeligt. Jahratan, herwa, på samme måde. Det er den grønne, så siger vi mu'minun, fordi der er kha, der kommer efter, og kha er en af de her bogstaver. Men det er rimelig nemt. I skal bare huske, at når nun har sukun-tegn, så skal den læses. Så nu tager vi lige øvelserne dertil i samme video. Jeg tror, det bliver nemmere for jer, hvis jeg ikke laver 2 videoer for hver. Så vi går bare direkte til øvelserne. Her, så har vi det. Jeg håber, I kan se begge skærme tydeligt. Så nu har vi lige den her, som vi kan kigge på. Vi siger for eksempel nu. Så har vi nun med sukun. Okay, hvordan ved jeg, at det er den første regel? Der kigger vi på det grønne. Vi siger, grøn betyder udtale nun klart, og det er også den første regel. Så jeg lige. Og den første regel, som jeg har skrevet her, det hedder idhar. Så det vil sige, at vi skal vise nun, udtale nun klart. Så nun med sukun, okay, sukun-tegn er der, det vil sige, at den skal læses. Så siger vi bare normalt, ligesom vi normalt gør, når en bogstav har sukun, så siger vi wayan'awna. Hvordan kan vi ellers se, at den her nun skal læses tydeligt? Det kan vi se på det bogstav, der kommer efter. Det bogstav, der kommer efter, det er hamza. Og hamza var en af de bogstaver. Så vi kan lige gå herover. Ja, hamza, det var en af de bogstaver. Eller hamza eller alif, kan vi se. Når det kommer efter nun med sukun, så skal nun læses tydeligt. Så wayan'awna, det har de også herover. På samme måde her. Man, fordi nun sukun-tegn er ovenpå. Så siger vi man, og så kan vi sige der hamza. Det er 2 måder, vi kan se det på. Så siger vi bare man anba'aka. Nu læser jeg bare lige. Så må I selv prøve lige at fange, hvorfor. Så nun sukun-tegn. Tanhar munhamir min hamazati an'amta yan'iqu min alaq yanhituna wanhar liman haraba فسينغضون من غائبة والمنخنقة ولمن خاف. Så i alle de her eksempler, der læser vi nun tydeligt. Man kan tydeligt høre, at vi siger an nun-lyden. På samme måde, nu læser vi bare lige resten. فَمَنْ أَبْصَرَ مَنْ أَعْطَى إِنْ أَدْرِي وَمِنْهَاجًا أَنْهَارًا وَهُمْ يَنْهَوْنَ. Og det er dejligt, at de har farvet nun med rød, så det er nemmere for os at følge med. وَلِأَنْعَامِكُمْ أَنْعَمْتَ عَلَيْهِمْ مَنْ عَمِلَ صُنْعَ اللَّهِ فَإِنْ حَاجُّوكَ من حديد من غل من غسلين من غائبة من خشية لئن أخرجتم فمن خاف. Nu har vi eksempler med tanwin. Nu er det ikke kun den her, men nu er det kun tanwin, vi skal fokusere på. Så der kigger vi, okay. Så kigger vi lige på tanwin. Er det lige eller skævt? Det er lige. Så der er 2 fathatain, der er lige. Det vil sige, at nun skal læses tydeligt. Grøn betyder udtale nun klart. Okay, så ahadan abada hasidin idha kita. Og her, vær opmærksom på den her. Vi har en dhamma med streg ovenpå, ligesom den her. Okay, det vil sige, at nun skal læses tydeligt. Kitabun anzalnahu wa nuhan hadayna لي ونوحا هدينا جرف هار سلام هي
قوما عالين وليال عشر سميع عليم نارا حامية أواب حفيظ غفور حليم قولا غيره محصنات غيره أموات غيره ثيابا خضرا سنبلات خضر لطيف خبير مقام أمين طيرا أبابيل فتية آمنوا ولكل قوم هاد نفس هداها يوم هو. Så nu er vi færdige med idhar. 11 minutter blev det til. Håber I har forstået hvad idhar er. Og vi ses til den næste video om den næste nogen regel inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.